fend off that candle. Mitra, when we come to. Mitra, Achalus. We have to come here, both sides. Så skal jeg endelig holde den her. Den tager video, det er derfor. Kom her. Vi vil gerne kigge, hvad han laver. Se, hvordan han spiser. Spiser der med kniven ind i munden. Åh, smager godt. Stikker der lige kniven ind i munden og spiser. Pas på, det der vand. Det er skarpe spis. Se, så igen. Stikker du den her? Igen spis. Åh nej, ikke. Det er bare spis. Sådan her. Jeg vil bringe den der. Den må du lige tage. Jeg vil bringe den anden, der kommer jeg. Tag den. Altså ikke i munden. Altså lidt svært. Nå, jeg ser en finger så. Bare tag fat i den. Jeg ser en finger. Ind i munden med den. Mm. Det smager godt. Det er det, du kan lide. Skal du have det her stykke også? Tag en del her. Rigtig masse af jordbær og lavkage, skal du? Ej, må jeg lade få jordbærne kun. Hvad? Må jeg lade en rejse med jordbær? Må ikke få lavkage? Ikke så meget. Det er meget sød, jo. Altså, vi skal lige ned og vaskes. Nu skal du ind og vaskes, da. Ja.